Hvad så sammen? Velkommen til nyt afsnit af magnetfiskeri her på min kanal. Jeg har lige været ude og magnetfiske lidt. Og det har været fanget. Der er metal rundt i siderne her. Metal. Hvad hedder det nu? Bil. Dæksel udenpå. I ved den der... det der dæksel, eller hvad det hedder. Jeg tænkte mig bare at lægge den, fordi jeg har lige ringet til mor. Hun sagde, jeg skulle bare lægge den her på græsset. Åh, en sut. Men der er nogen, der siger bare, at min mor siger, at jeg bare skal lægge den op på græsset. Så det er det, jeg gør. Så er der nogen, der bliver... skal vi finde den igen. Men det var da en fed fangst. Meget nice. Men alligevel, så tror jeg, at jeg tager den med, fordi det er heller ikke helt i orden bare at lade den ligge der. Så jeg tror, jeg tager magneten og spænder den fast til, så ja, den er lidt klam at røre ved. Det er det, vi gør. Nu er vi kommet ud. Der ligger ting der, og det der derude, ved jeg ikke lige, hvad er. Lige fokusere. Der er en ting. Den prøver jeg lige at ramme, så skal vi se ad. Ude i den her store sø, hvor vi også fisker. Min ven sagde, at han har tabt mange fisketing hernede. Og vi har stadig den der med. Min ven siger, at han har tabt mange fisketing hernede. Så det bliver spændende at se lidt. For eksempel ligger der en dåse derovre. Den skal jeg lige have fat på, fordi jeg kunne også bare gå over på den anden side, men det er lidt sjovere sådan her. Eller hvis den ryger ned også, tror jeg nok, den går. Men ja. Så nu skal vi til første kast. Jeg har lige viklet den ud og lidt. Lad os bare starte. Måske kunne jeg ikke se det på land. Der var ikke noget der. Jeg vil lige prøve den her dåse derovre. Der fik den sgu da næsten. Den er lige her. Det gobler. Der er ikke noget der. Andet end ulækkert stof. Så jeg sparer, når jeg får noget. Sølvpapir, en kæmpe line og en dæksel lige indtil videre. Jeg vil i hvert fald ikke give op nu. Hold f*** her på den. Det er flit eller noget. Nu åbner jeg for jeres skyld for at kunne komme. Der er ikke noget i det. Fedt. Prøv bare at fiske lidt videre. Og jeg er stadig på dåsen. Jeg har bare skubbet den længere ind til kanten. Jeg har fisket her i en time nu. Jeg har ikke fanget en skid andet end sølvpapir. Den der lagen. Den der kapsel. Jeg kommer. Nu rykker vi altså kraftigt med sted. Jeg er hen til et andet sted. Det gør jeg fandme. Så skal jeg bare lige... Hvorfor kan jeg få min taske på? Nå, det er fordi... Nej. Nå, det... Jeg skal bare lige fortælle jer en ting. Det er ting her, som tager jeg på vejen hjem igen. Jeg gider bare ikke lige at slå en hel tæppe. Og en hel gærse, en hel tøllepier. Eller i hvert fald, der er søttepier. Ja, alle de her, f.eks. den her kæmpe store tølle, mudderplaskede ting. Jeg gider altså ikke lige at slæbe med hen til en anden tøj for at tage flere ting med hjem. Så derfor, så ringer jeg til nogen, jeg kender. I hvert fald så tager jeg det på vej hjem. Og det var sådan der. Jeg har ikke lige brugt den her sidesyn. Det gør jeg nok en anden dag, men jeg føler, det er lidt synd, fordi fisken er faktisk begyndt at komme lidt mere her nu. Og de er meget på den store plads her.
Så hvis jeg nu rammer en fisk eller skræmmer dem væk, så vil det ikke være så godt. Så jeg sparer det næste sted. På sådan en fiskingsspot, der er nogle bænke deroppe. Man kan ikke bare tænke på, åh, oh, der er glat. Hej. Så vi kommer frem til vores anden og måske sidste spot. Måske prøver jeg, det var fordi på vej hen, så er der et vandhul. Det er kun fyldt op en gang om året, når det regner meget. I hvert fald, når det regner meget, og ellers er det ikke fyldt op. Det er egentlig bare et kæmpe hul til, når der oversvømmer, så ruer jeg vandet ned i. Det samme er det her rør. Nej, jeg mener, det samme er det her, den her sø. Det er også bare sådan noget, hvis der ruer oversvømmer, så kan ruer der ned. Der er en kæmpe varmrum, der kommer til at kigge på mig. Ej, ja. Han kigger. Det er en pige, så hun kommer ikke til at... Hun kommer fandme ikke til at kigge på mig. Jeg havde også lige været glad for, hvis jeg havde fundet et stik. Kom. Okay, Sidst lige lidt. Ej, hvor blev mit GoPro egentlig bare mega mudret. Prøv at se, hvor mit GoPro faldt ned henne. Vent. Lige der. Fuck, hvor har fået det tørt nu. Vi prøver bare at fiske lidt mere. Så går kursen hjem med. Jeg tager lige de andre ting på vej hjem. Tak er ikke en skid. Men tak. Det får man i hvert fald med sådan en. Tusind tak, fordi I gav os med det her afsnit af magnetfiskning. Håber bare, at I vil se par tre, hvis der kommer. Ja, der kommer par tre. Så skal nemlig en af mine venner kommer. Måske i morgen, så skal vi ud magnetfiske med ham. Det er Lama. Hashtag Lama. Vi skal hjem og nu. Det bliver måske ikke så langt et afsnit i dag. Men det bliver det nok i morgen. Jeg vil hellere noget til Kolding over i morgen. Eller Maria Lundsøen, hvor der ligger rigtig, rigtig, rigtig. Breaking news. En mand med navnet Jonas har lige dummet sig fuldstændig. Meget, fiskegrejer og alle mulige ting. Men vi ses en anden gang. Hej! Husk at like og subscribe for endnu mere content og alle mulige flere videoer.